God aften og velkommen. I starten af år 2014 foretog Esbjerg Politi en storstilet aktion for at lukke byens hashklubber. Det gjorde de blandt andet på grund af klager fra naboer og borgere, der var utilfredse med den åbenlyse hashhandel. TV Syd dækkede dengang aktionen, og vi er nu vendt tilbage for at vurdere resultaterne af politiets arbejde. Vi skal gøre opmærksom på, at 3 af personerne i indslaget har valgt at være anonyme. Deres identiteter er redaktionen bekendt. Jamen altså, jeg tror, det vil være fuldstændig umuligt for Esbjerg Politi at lukke det her ned. Det vil simpelthen ikke kunne lade sig gøre for dem. Markedet er for stort og for store penge. Folk er parat til at tage en chance. Det vil ikke kunne lykkes politiet. Sådan lyder beskeden fra en bagmand, der styrer 5 af Esbjergs hashklubber. Og hashrygning er et stort problem i Danmark. Ifølge European Drug Report fra 2014 er danskerne europamestre i at ryge hash. I aldersgruppen 18-65 er det lidt over hver tredje dansker, der har prøvet at ryge hash. Det svarer til 35,6%. Problemet er også til stede i Esbjerg Kommune. Her lavede politiet ved årsskiftet en omfattende aktion mod byens hashklubber. Lejligheden i Esbjerg har fået nedlagt besøgsforbud. Politiet har simpelthen besluttet, at ankommer man til besøg i den lejlighed, så vanker der en bøde. Årsagen er omfattende salg af hash fra stedet. Politiet mener, det er rockere, der står bag. Denne 25-årige bagmand er ansat af rockergruppen Bandidos. Han styrer 5 af hashklubberne i Esbjerg Kommune. Han siger, at politiaktionen har haft en effekt på hashhandlen. Bare ikke en effekt, som politiet havde forventet. Markedet ser bedre ud i dag i forhold til før, at de gjorde det faktisk. Og det gør det på den måde, fordi nu er vi blevet mindre. Til gengæld har vi meget flere omsætning i de steder, vi har, netop fordi vi har mange flere kunder nu. Hos politiet i Esbjerg er lokalleder Lorenz Madsen af en anden opfattelse. Han mener, at aktionen har haft en positiv effekt på handel med hash i klubberne. Det vurderer han på baggrund af tal, der viser, at antallet af pågribelser af personer med euforiserende stoffer på sig er halveret. Lorenz Madsen mener, at lukningen af 4 ud af de dengang 5 eksisterende hashklubber er årsag til, at antallet af pågribelser er faldet fra 172 til 75 siden sidste år. Men Lorenz Madsen er også realistisk. Jeg skulle være naiv og tro, at det her det stopper, fordi vi lavede det her. Det gør det jo ikke. Men altså, når vi kan se, at vi har færre sager, så har det altså haft en effekt. Og hvis det så bliver for voldsomt igen, jamen, så kører vi en gang til. Ude i skoven møder vi 2 personer med erfaring inden for hashmarkedet. En 21-årig medarbejder, der til daglig arbejder i den eneste hashklub, som politiet ikke fik lukket, og en 20-årig kunde, der dagligt køber og ryger i byens hashklubber. Også her mener man, at effekten af politiaktionen i starten af 2014 har været til hashpushernes fordel. Efter aktionen, som politiet gjorde, at lukke en hel masse klubber ned, så var folk mere forsigtige med, hvornår de kom, og de kiggede ud af vinduet, inden de gik igen. Men i det, der blev lukket flere klubber rundt omkring, så skulle de kunderne jo et andet sted hen, og vi fik på en måde faktisk flere kunder af det. Som konsekvens af lukningen af klubberne begyndte hashsælgerne at køre ud med rusmidlet til Esbjergs hashrygere. I dag er det stadig muligt at få hashen bragt til døren, og ifølge vores oplysninger er hele 7 hashklubber samtidig åbnet op igen. Det er 2 mere end før politiets aktion. Og spørger man den 20-årige kunde, har aktionen ikke haft nogen betydning for hans rygervaner. Jeg vil ikke sige, at du er afskrækket af aktionen. Nej. Så du kommer lige så meget hash? Ja, det har ikke skræmt mig væk, nej. Leder for SSP og forebyggelse i Esbjerg Kommune, Sten Bak, kender godt til problemets omfang. Jamen, det er jo det største misbrugsproblem, vi har efter alkohol. Det er jo helt klart vores største, men af de illegale rusmidler, der er det hashen. Sten Bak mener, at metoden med politiets besøgsforbud ikke er en del af en langsigtet løsning. Lige nu så er det vores indtryk, at der er sket en spredning, at der er sket en stærk spredning, som giver os store udfordringer. Problemet er i hvert fald ikke blevet mindre. Så var missionen eller aktionen vellykket? Jamen det kan man sige, at den er, hvis man kigger begrænset på den i forhold til at få lukket nogle steder, hvor der foregår noget ulovligt, så vil man jo nok synes, at aktionen er vellykket. Men hvis man kigger på i forhold til, om man kunne få udbredelsen af hash formindsket, så har det ikke haft en stor betydning. Han mener, at problemet med hashhandel skal løses politisk. Jeg så gerne, at man måske som politiker sagde, at vi på forebyggelsesområdet i en 10-årig periode
fik lige så mange ressourcer, som behandlingsområdet havde. Socialdemokraten Ulla Koman-Meyer er også i tvivl om effekten af besøgsforbud. Jamen altså, det har jo så åbenbart ikke den helt store betydning andet end, at jo mere man ånder dem i nakken, og jo tættere man er på deres kriminelle miljø, så tror jeg, at man kan regulere det en lille smule. Det er i hvert fald det, man kan gøre. Hun mener også, at borgerne i Esbjerg Kommune har et ansvar over for hinanden. Vi som familie og på gaden her, nu står vi i et villakvarter, altså dybest set så ved jeg egentlig ikke, om der er nogle unge mennesker her, som har et misbrugsproblem, og så kan jeg faktisk stå og få lidt dårlig samvittighed over, at jeg ikke hjælper, fordi at det bør vi jo alle sammen gøre. Debatten går også højt ude i skoven, hvor medarbejderne og kunden er ved at have rullet deres joint færdig. Her er der dog ingen bekymringer om besøgsforbud, bøder eller lukkede klubber. Som det ser ud nu, vil hashrygerne i Esbjerg fortsat have mulighed for at købe deres ros, præcis som de plejer. Selvom hashhandlen i Esbjerg er et stort problem, ser det ikke ud til, at forebyggelsen i kommunen får flere støttekroner. Tværtimod fortæller lederen for SSP og forebyggelse Sten Bak, at de må forberede sig på nedskæringer allerede mod udgangen af 2014. Tak fordi du så med.